Mark Appelhauge, hvis man er sådan en inkarneret løber, så er man fuldstændig ligeglad med, om det regner en lille smule. Ja, fuldstændig. Så er det bare afsted. Det handler bare om den rette påklædning. Det er rigtigt. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Vi skal lære, hvordan vi løber på den rigtige måde, så vi undgår løbeskader. Ja. Du har taget nogle forskellige dimser med. Ja. Først og fremmest, hvad er det typisk, vi går galt, når vi løber, altså dermed giver os selv skade? Altså man kan sige, der er flere ting, der er flere parametre. Som snakker om løbeskader, så er der sådan den akutte skade, som hvis man brækker om på fordi du er underlæget eller ujævn eller et eller andet. Det er sådan en ting, man sådan ikke kan gøre så meget ved som sådan. Man kan sige, at man kan træne noget balancetræning. Men så er der de langvarige skader, de skader, som ligesom kommer, fordi man overbelaster. Og det er tit fordi, at der er fejlstilling i ens fod. Og der er mange, der ikke ved, at de faktisk har fejlstilling nede i fødderne. Altså fordi man er født med en fejl? Ja, lige præcis. Og det kan også være noget, der kommer efterhånden, eller man har gået i den forkerte sko. Og der er rigtig mange ting, der kan være skyld i det også. Så en af de ting, for eksempel, når vi undersøger folk, også selvom de har ondt i ryggen, så går jeg altid ned og kigger på fødderne. Fordi hvis der er fejlstilling, så kan det forplante sig hele vejen op til nakken. Men vi ser rigtig tit, at der er akillesproblemer, der kan være knæproblemer, hofte, rygproblemer, okay. når man har fødder eller fejlstilling i fødderne. Så kan man jo altså også sørge for at have et par ordentlige sko. Ja, lige præcis. Det er vigtigt, går ud fra. Lige præcis. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Nu den her er taget med her. Faktisk de her løbesko her fra New Line, der kan man selv lægge nogle såler ind i. Man kan lægge ned i den her, der er sådan nogle små pontoner, man kan proppe ned i, som gør hårdheden anderledes, så man kan løfte sin forfod. Ja. Så der er en masse forskellige features lige præcis på den her sko her. Men det gælder om at finde en, der virker for en. Så har du også taget den her sjove dims, og det er altså ikke noget, man skal putte på hjertet? Nej, det er det ikke. Den her, det er det, der hedder en Gator. Det er noget helt nyt dansk produceret noget, det er rigtig, rigtig spændende. Og den her, den ligger på nu, det er faktisk bare opladeren. Det vil sige, den er opladet trådløs, så man lægger bare på, så oplader den. Men den her lille ting her, den propper du ind i sådan en lille pose, der sidder på hvad hedder det? Ja. På skoen. Ja. Den er lige lidt stram her, når jeg skal den på her. Men det, den gør, kan jeg fortælle samtidig, det er, at den simpelthen kan måle real time, hvordan din fodstilling er. Og det vil sige, når du løber derude her, sådan der, sidder den her på, så kan den måle, hvordan din fod den sætter sig i også. Det vil sige, når du sætter hælen i, om du har midtfoden eller forfoden, når du løber. Det er i virkeligheden de oplysninger, man får, hvis man laver en løbetest på løbebunden. Lige præcis også. Og der kan man sige, det er fint, når hvis jeg kommer og siger til dig, nu du løber sådan her, så siger du, jamen fint, og hvad gør jeg så? Ja. Så kan du tage den her lille dims her og sætte den på skoen, vejer kun 13 gram, så man kan slet ikke mærke, hvad den er på. Så kan den fortælle dig real time, hvordan du løber, og den gør, at den hver kilometer giver den opdatering. Så hvis du så hører telefonen på, så vil den fortælle dig, at du løber sådan og sådan lige nu her. Gør noget andet. Det er lige præcis. Og så har du aftalt for eksempel med din fysioterapeut at sige, hvis nu du for eksempel falder meget ind på foden, der er nogen, der kan falde ind på foden sådan her også, så kan den gøre det, så siger nu falder du ind på foden, via de tal, du får derinde, som du kender fra fysioterapeuten, så kan du rette op på din fod, det vil sige, så kan du løbe ind. Altså den fortæller dig hele tiden, hvordan du skal løbe. Sådan en ven der, man har med både på skoen og altså også i øret, den koster omkring 1.500. Ja, cirka 1.500. Man kan allerede købe den nu. Ja, du har taget testen. Ja. Hvad viste dine resultater? Lad os lige prøve på dem på skærmen. Ja, men de tal, der er her, nu kan vi se, det her, det er sådan, det der er med gule, de der gule illustrationer, der er øverst op. Hvis vi kigger hen til venstre for eksempel foden, der kan man se, hvordan jeg skulle løbe i. Det er min mål, at jeg vil have 0 gange, jeg vil sætte hælen i, 75 gange, der vil jeg sætte midtfoden i, og 25% vil jeg sætte forfoden i. Og så går man så ned og ser tallene dernede. Er der den første kilometer, det er den øverste linje, så den anden kilometer og tredje kilometer. Så der får du altså et kortlagt hele tiden? Det får jeg hele tiden undervejs, mens jeg løber. Nu prøver jeg at løbe sådan lidt forskelligt, så man kan se, hvordan det rent faktisk giver sig til kende. Og det, der er interessant for fysioterapeuten også, det er, hvis vi kigger på den kolonne helt ind til højre. Der kan man se, at der er en fod, og det er lidt omkring, hvordan man sætter foden i, og det vil sige, at man krydser den ene vej eller den anden vej, falder ud eller ind på foden. Kan man selv aflæse det der, eller skal man være fysioterapeut for at... Du får nogle redskaber til at gøre det. Jeg vil sige, hvis du nørder det, og du rigtig sådan snakker, altså du ved meget om det, så kan du godt selv aflæse det. Men ellers så vil den stå sammen med en fysioterapeuts analyse. Så kan man også her til sidst tage såler i, man kan tage sokker og så videre. Sålerne, de er vigtige, dem skal vi altså lige give lidt tid, synes jeg. Yes. Sålerne, nu har jeg taget en med, der ikke er lavet, og jeg har taget en med, der er lavet. Det er min her. Den er lidt slidt, den har jeg haft i rigtig, rigtig mange år. Men det, den gør, det er, man får sådan en sål her, så får man varmet op, sådan den passer til ens fod. Det vil sige, at foden bliver rettet op igen også af et fagpersonale, sådan så at hvis du falder ind på din fod, nu er min hånd foden, hvis man falder meget ned på foden sådan her, så kan man få rettet den op ved at få sat såler ind under, eller sat den ind under her, så der er en støtte ind. Det er altså en sål, der bliver formet ved hjælp af varme? Ved hjælp af varme, ja, lige præcis. Og så er det den, man skal bruge? Ja, og du kan se, at den er så tynd, så man kan proppe den i alle sine sko, og den fylder ingenting overhovedet. Er det ens egen fodvarme, der gør det, eller skal den varmes op i en forretning? Den bliver varmet op i en butik, ja. Godt, så meget fodvarme afgiver vi trods alt ikke. Nej, så er der også sokker, Mark. Ja, sokken her, den her med, det er en kompressionssok. Du kan prøve at tage den, hvis du prøver at tage den på din hånd, så kan du prøve at mærke en gang, at den bliver strammere, når du kommer længere ned. Er vi ude i sådan en gammeldags støttestrømpe, eller? Ja, lidt af samme princip. Jo, hernede du, der begynder jeg at huske det. Og det omkring akillescenen, de her, de strammer rigtig meget omkring akillescenen. De er lavet på forskellige måder, hvorhen de skal stramme. Men for eksempel, hvis man nu har problemer med akillescenen, så når kompressionen kommer, det gør, at der er bedre gennemløb, det vil sige, at der er bedre
blodgennemstrømning, og den bliver lidt bedre ved, at du får kombineret med her. Min hånd er i hvert fald hermed blevet gjort halvt så bred, som den var i forvejen. Tusind tak for besøget. Tak for de gode råd, Mark. Tak.